Hej YouTube. Jeg vil gerne vise jer noget i dag om Modern Warfare, Call of Duty 3. Man kan købe det i Fona, og hvor man så helt har lyst til det. Så ja, nu tager jeg en kamp her. Så venter vi lige på 15 sekunder. Har vi så en kamp. Jeg er level 24, som I kan se, og jeg har købt det for lang tid siden, så... Jeg skal også spille Assassin's Creed her snart, så... I aften. Ja, men... I må så se, hvordan jeg spiller, og... Så skal jeg så tale om det. I kan købe det i iPhone, hvor I andre steder gerne vil have det. Så. Og det blev en village kill confirmed der. Så venter vi bare. Intel. Kom så. Og jeg spiller på PlayStation 3, som I kan se, tror jeg, lige om lidt. Så. Ja. Der kan I se min custom class her. Så starter jeg Afrika Militær. Og så skal vi krige. Det er egentlig ret sjovt, men jeg kan jo ikke sige så meget om det. Der bliver nogle bomber her. I må undskylde, det er onsdag i dag. Jeg kommer ikke i skole, så jeg er lidt forkølet. Så. Jeg er i hvert fald forkølet. Men nu spiller vi. Håber jeg får en assist. Nej, det gør jeg ikke. Jeg tror, jeg dør nu. Der. Nej. Og dør. Nå, men de fører. Det er så typisk. Men ja, så kan vi videre. Løbe. Kast. I går aftes spillede jeg så med nogle venner. Så... Ej. Det var vi igen. Men i går aftes spillede jeg så med nogle venner, som... Ja. I går aftes spillede vi pre-made, så en mulig pis. Så det kan sgu godt være. Men vi går videre. Kast en granat. Og den vil løbe videre. Der er der en. Nej. Der var der en, der fik ham. Og der måske en der. Nå. Vi går videre. Løbe. Jeg har lige trænet de her 2 pistoler op i dag, så... Og der var der en. Og der får jeg kill. Ej, jeg hader det her. UAV online. Det er så os, der får det, og vi fører nu. Det er så typisk, vi kommer til at... Skal jeg have min kill confirmed der. Måske her i aften, hvis det kommer på igen. Altså Screed Brotherhood skal jeg spille. Så her kl. 6 om aftenen. Tjekker vi lige om der er nogen. Kaster det over der. Der. Men som sagt, jeg hedder Miss Addis. Jeg har købt det for nogle par dage siden. Og ja. Kan vi se, hvordan jeg spiller her. Hvordan jeg tager det der kill day? Nej. Ej, så jeg ikke. Og som I kan se, jeg er ikke så god. Men ja, vi kigger. UAV online igen. Der. Nej. Jeg tror, der er en derhenne. Ja, det var der. Og der skyder han. Nej. Ja, det er ret træls, at jeg får så forkølet her. Så.
Så derfor har jeg tænkt mig at putte en film i YouTube med Call of Duty. Som sagt, min film kommer til at hedde MS Addis Call CALL. Som sagt. Og ingen spørgsmål, nej, ingen mellemrum. Og det er alt med stort, så kan jeg godt få at vide. Det er nemt. Og jeg har nemlig tænkt mig at vise den her film, fordi at ja, der. Men ja, det her, jeg vil gerne vise den her film, fordi jeg gerne vil prøve at vise den for jer, og sådan lidt af hvert. Der er der noget Sentry Gun her. Den tager jeg. Og hvad? Nå. Det var jeg så selv skyldig. Hvor er det tøjligt. Jeg skal have nogle kills. Kom så. Er den derhen? Nej. Kast en granat og kigger. Se. Det er pisse irriterende, det der. Se. Der. Oh my god, jeg hader det. Det er vildt. Men vi går videre. Sådan en payback der, mens jeg var flash, og så kill confirmed. Og så gik jeg så i level 25, og det er lidt dejligt. Der er en del. Nu ser vi, om jeg kan spille lidt om den. Og sådan så har vi care package online der. Og der er den granat der. Så dør vi af sniper. Jeg hader sniper, det er det værste lort, jeg hader. Og de der shotguns der. Så. Ja. Ja, så. Der skyder han derinde der. Så dør en granat. Og den vil jeg være meget hernede. Hvor er du henne? Skynd mig her. Hvor er du henne? Så bliver den taget. Ham der. Hvor jeg hader det. Men vi fører i hvert fald. Så. Hvor fedt. Lille tank der. Hvor jeg hader det. Dø nu. Endelig come back. There's one. Der er en der. Hvor jeg hader det. Og som sagt, det er et village bane, så, hvor afrikanerne engang lige har. Man. Men det har altid. Så. Ja. Og bliver blandet med fuld med blod, mand. Oh my god. Så typisk. Se der, mand. Det er så typisk. Der dør det. Jeg kan tage videre.
Øj! Ej, det her, det går ikke for mig. Det er en noob. Sådan en noob-film, det her. Man kommer ind. Kill confirmed 50 plus. Øj, hvor jeg hedder det her. Jeg tror vi før. Og vi skal snart vinde. Så. Og så fik vi EMP der. EMP, tror jeg det hedder. Helt sikkert, mand. Lige med det her. Fik jeg sgu en assist. Det var da heldigt. Vi rykker videre. Ja. Ja, YouTube. Vi vandt så, og jeg fik 1508 XP. Og vi kan se final kill her. En sniperman her. Sigter og skyder. Godt. Ja. Min score var heller ikke så god, så... Ja, YouTube. Det var det, jeg gad at vise jer. Så, ja. Vi ses, YouTube. Og så skal jeg lige se den her. Ja, vi ses.